Expand your vocabulary with our core 2000 words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Danish ebook before it's gone. Learning to carry a conversation is vital to mastery of any language. Even beginners can quickly learn conversational language well enough to carry on real conversations with native speakers. Of course, beginners won't be able to carry a conversation the same way they could in their native language. But just knowing a few tips, like which questions to ask to keep a conversation going, are all you need to speak and interact with real native speakers. Before we get to specific suggestions, let's first take a closer look at how having real conversations in your target language is so vital to your mastery of the language. Communicating with other people is the very point of language, and conversation comes easily in our native tongue. For beginners, or anyone learning a new language, conversations aren't easy at all, and even simple greetings can be intimidating and awkward. Nothing kills a conversation faster than long periods of awkward silence, so you need practice and specific strategies to avoid them. When you know what to say to keep a conversation going, communication becomes much easier and you make a better impression on your listener. Nothing will help you learn to speak a language faster and truly master the language than having real conversations with native speakers. Conversations quickly expose you to slang, cultural expressions, and vocabulary that force you to absorb and assimilate information faster than any educational setting. And that's a great thing. But how can you possibly have real conversations with real people if you're just starting out? Here are three proven methods that even beginners can quickly use to learn conversational language to make a great impression and avoid awkward silences. First, ask questions to keep a conversation going. For beginners and even more advanced speakers, the key is to ask questions to keep a conversation going. Of course, they can't be just random questions, or else you may confuse the listener. But by memorizing a few key questions and the appropriate time to use them, you can easily carry a conversation with minimal vocabulary or experience. And remember the more conversations you have, the quicker you will learn and master the language. Second, learn core vocabulary terms as quickly as possible. You don't need to memorize thousands of words to learn conversational language. In fact, with just a couple hundred words, you could have a very basic conversation. And by learning maybe 1,000 to 2,000 words, you could carry a conversation with a native speaker about current events, order in restaurants, and even get directions. To help you get started with this, check out our 2,000 Common Words, also known as our Core List. These 2,000 words are all you need to learn to speak fluently and carry a conversation with a native speaker. Third, study video or audio lessons that you can play and replay again and again. If you want to know how to carry on a conversation, then you need exposure to native speakers, and the more, the better. Studying video or audio lessons is ideal because they provide contextualized learning in your native language, and you can play them again and again until you achieve mastery. Our instructors have created more than 2,500 video and audio lessons that you can play over and over. And the best part is, they don't just teach you vocabulary and grammar. They are designed to help you learn to speak and teach you practical everyday topics like shopping, ordering, and more. Although it may seem intimidating for a beginner, the truth is that it's very easy to learn conversational language. Just learn a few core vocabulary terms and which questions to ask to keep a conversation going. Our language learning program has the world's largest online collection of video and audio lessons by real instructors, plus tons of advanced tools to help you learn to speak and carry on a conversation quickly. Just a little practice and exposure to real conversations or lessons is all it really takes. So, if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Hvilke to grafer bruger han i sin præsentation? Vær venlig at kigge på handoutet. Den venstre graf viser vores firmas salgstal fra de sidste tre år, og salgsprognosen for det næste år. Og den højre graf viser den månedlige salgsoversigt frem til oktober i år. Nu, hvis vi vil være så venlige at kigge på den venstre graf. Den viser, at salget er steget stødt over de sidste tre år, og hvis vi kan fortsætte vores salg, så vil det totale salg i år vise en stigning i forhold til sidste år. Desuden, hvis I vil kigge på den højre graf, den højre graf viser, at kampagnerne vi kørte i april og august var rimelig effektive. Jeg ser, men salget faldt i maj og september efter kampagnerne. Ja, men den slags bagslag er uundgåeligt. Jeg forventer, at det årlige salg for i år vil vise en stigning i forhold til sidste år, hvis vi kan fortsætte med at øve vores salg. Hvilke to grafer bruger han i sin præsentation? En mand rapporterer omkring sit firmas salgsresultater i et møde. Hvilke to grafer bruger han i sin præsentation? Vær venlig at kigge på handoutet. Den venstre graf viser vores firmas salgstal fra de sidste tre år og salgsprognosen for det næste år. Og den højre graf viser den månedlige salgsoversigt frem til oktober i år. Nu, hvis I vil være så venlige at kigge på den venstre graf. Den viser, at salget er steget stødt over de sidste tre år. Og hvis vi kan fortsætte vores salg, så vil det totale salg i år vise en stigning i forhold til sidste år. Desuden, hvis I vil kigge på den højre graf. Den højre graf viser, at kampagnerne, vi kørte i april og august, var rimelig effektive. Jeg ser, men salget faldt i maj og september efter kampagnerne. Ja men den slags bagslag er uundgåeligt. Jeg forventer, at det årlige salg for i år vil vise en stigning i forhold til sidste år, hvis vi kan fortsætte med at øve vores salg. En mand er ved at melde sig ind i en sportsklub og er ved at blive informeret omkring dens poliser. Hvilken type medlemskab vil han vælge? Lad mig starte med at forklare vores klubs forskellige medlemskabsmuligheder, som forklaret i denne her brochure. Normale medlemmer kan bruge motionscentret og pulen på hvilket som helst tidspunkt på hvilken som helst dag i ugen. Men vi tilbyder også tidlige morgenmedlemskaber og aftenmedlemskaber for folk, som kun vil komme om aftenen. Hvad er tidsrummet for tidlige morgenmedlemmer? Tidlige morgenmedlemmer kan bruge faciliteterne fra kl. 6 til kl. 10 om morgenen, og aftenmedlemmer kan bruge dem fra kl. 18 til kl. 23 om aftenen. Jeg forstår så tidlige morgenmedlemmer kan komme forbi og bruge faciliteterne på vejen til arbejde. Præcis. Tidlig morgentypen er populær blandt folk med 9-17 jobs. Og vi tilbyder også medlemskaber kun til motionscentret eller poolen, hvis du kun vil bruge den ene af dem. Jeg vil gerne bruge både motionscentret og poolen. Jeg tror, jeg vil bruge motionscentret om morgenen før arbejdet i hverdagen og poolen i weekenden. Har I et medlemskab, der dækker så noget som tidlig morgen i hverdagen, men hele dagen i weekenden? Desværre her, men vi tilbyder ikke et sådan medlemskab. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan stå så tidligt op i weekenden, så jeg vælger denne medlemskabstype. Hvilken type medlemskab vil han vælge? En mand er ved at melde sig ind i en sportsklub og er ved at blive informeret omkring dens poliser. Hvilken type medlemskab vil han vælge? Lad mig starte med at forklare vores klubs forskellige medlemskabsmuligheder, som forklaret i denne her brochure. Normale medlemmer kan bruge motionscentret og poolen på hvilket som helst tidspunkt på hvilken som helst dag i ugen. Men vi tilbyder også tidlige morgenmedlemskaber og aftenmedlemskaber for folk, som kun vil komme om aftenen. Hvad er tidsrummet for tidlige morgenmedlemmer? Tidlige morgenmedlemmer kan bruge faciliteterne fra kl. 6 til kl. 10 om morgenen, og aftenmedlemmer kan bruge dem fra kl. 18 til kl. 23 om aftenen. Jeg forstår, så tidlige morgenmedlemmer kan komme forbi og bruge faciliteterne på vej til arbejde. Præcis. Tidlig morgentypen er populær blandt folk med 9-17 jobs. Og vi tilbyder også medlemskaber kun til motionscentret eller poolen, hvis du kun vil bruge den ene af dem. Jeg vil gerne bruge både motionscentret og poolen. Jeg tror, jeg vil bruge motionscentret om morgenen før arbejdet i hverdagene og poolen i weekenden. Har I et medlemskab, der dækker så noget som tidlig morgen i hverdagen, men hele dagen i weekenden? Det er svært, herre, men vi tilbyder ikke et sådan medlemskab. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan stå så tidligt op i weekenden, så jeg vælger denne medlemskabstype. En kvinde taler med en mand, som arbejder for et trykkeri Omkring en brochure for et nyt produkt. Hvornår er deadlineen for det første designudkast til brochuren? Vi har besluttet at lancere det nye produkt den 15. oktober, og vi kunne godt tænke os at tilbyde jer kontrakten til at lave brochuren. Mange tak for det. Vi er meget begejstrede for at hjælpe til med dette projekt. Så hvis du kunne fortælle os en smule om tidsplanen, til hvornår skal I have det hele? Tja, taget trykningstiden i betragtning, så vil vi gerne have brosyrene til printningsdatet i slutningen af september. Så ville det være muligt, at I gav os det første designudkast i midten af august? Nå, men vi vil gerne give jer tre designmuligheder i første udkast, og så får jeg til at vælge det, som passer bedst til jeres koncept. Derefter vil vi lave det endelige design baseret på jeres valg. Så det vil være behjælpsomt, hvis I kunne give os to uger mere for at klargøre det stadie. Mm, okay. Måske vil en måned være nok til at vælge et af de designs, I har lavet, og beslutte os for det endelige design. Det er i orden. I er i gode hænder. Vores designteam er det bedste. Tusind tak. Hvornår er deadline for det første designudkast til brochuren? En kvinde taler med en mand, som arbejder for et trykkeri, omkring en brochure for et nyt produkt. Hvornår er deadline'en for det første designudkast til brochuren? Vi har besluttet at lancere det nye produkt den 15. oktober, og vi kunne godt tænke os at tilbyde jer kontrakten til at lave brochuren. Mange tak for det. Vi er meget begejstrede for at hjælpe til med dette projekt. Så hvis du kunne fortælle os en smule om tidsplanen, til hvornår skal I have det hele? Tja, taget trykningstiden i betragtning, så vil vi gerne have brosyrene til printningsdatet i slutningen af september. Så ville det være muligt, at I gav os det første designudkast i midten af august? Nå, men vi vil gerne give jer tre designmuligheder i første udkast, og så får jeg til at vælge det, som passer bedst til jeres koncept. Derefter vil vi lave det endelige design baseret på jeres valg. Så det vil være behjælpsom, hvis I kunne give os to uger mere for at klargøre det stadie. Mm, okay. Måske vil en måned være nok til at vælge et af de designs, I har lavet, og beslutte os for det endelige design. Det er i orden. I er i gode hænder. Vores design team er det bedste. Tusind tak. En kvinde ringer via telefonen for at reservere billetter til et stykke. Hvilke to sæder fik hun? Det kongelige teater. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Jeg vil gerne have to billetter til King Lear kl. 17.30 i aften. Har I stadig nogle sæder tilbage? Vi har nogle få sæder tilbage, men jeg beklager, vi har ikke to sæder ved siden af hinanden. Hvis I ikke har noget imod det, så kan I få to sæder hver for sig. Okay, det har vi intet imod. Har I nogle bestemte ønsker? Mm, har du nogle gangsæder? Ja, vi har et gangsæde i den venstre del af midtersektionen. Og i samme række, tre sæder til højre for den, har vi et andet ledigt sæde. I siden? Okay, book det gangsæde. Så gerne. Hvad med den anden? Har I nogle sæder tæt på midten? De eneste midterpladser, vi har tilbage, er fra første til tredje række. Jeg er ikke så vild med at sidde så tæt på scenen, så... Rummet er relativt lille. Jeg tror, de vil kunne nyde stykket selv fra enden af rækken i siden. Er det rigtigt? Så tager jeg den, du nævnte før, på den venstre side. Hvilke to sæder fik hun? En kvinde ringer via telefonen for at reservere billetter til et stykke. Hvilke to sæder fik hun? Det kongelige teater. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Jeg vil gerne have to billetter til King Lear kl. 17.30 i aften. Har I stadig nogle sæder tilbage? Vi har nogle få sæder tilbage, men jeg beklager, at vi har ikke to sæder ved siden af hinanden. Hvis I ikke har noget imod det, så kan I få to sæder hver for sig. Okay, det har vi intet imod. Har I nogle bestemte ønsker? Mm, har du nogle gangsæder? vi har et gangsæde i den venstre del af midtersektionen, og i samme række, tre sæder til højre for den, har vi et andet ledigt sæde. I siden? Okay, book det gangsæde. Så gerne. Hvad med den anden? Har I nogle sæder tæt på midten? De eneste midterpladser, vi har tilbage, er fra første til tredje række. Jeg er ikke så vild med at sidde så tæt på scenen, så... Rummet er relativt lille. Jeg tror, de vil kunne nyde stykket selv fra enden af rækken i siden. Er det rigtigt? Så tager jeg den, du nævnte før, på den venstre side. En mand og en kvinde taler sammen omkring forberedelserne til en præsentation, de skal lave i morgen på arbejdet. Hvad vil kvinden tjekke efter samtalen slutter? Okay, jeg tror, vi er næsten klar til præsentationen i morgen. Kun nogle få ting tilbage. Mødet starter kl. 9 præcist, så kunne du dobbelttjekke møderummet i dag? Jep, jeg har allerede tjekket rummet. Okay, supert. Bekræftede du, at projekterne virkede okay? Og jeg havde tænkt mig at tjekke projektoren i morgen tidlig, når jeg havde min bærbar. Nej, vi skal have den tjekket i dag. Vi har ikke tid til at håndtere det i morgen tidlig, hvis der skulle være et problem. Så sørg for at tjekke projekterne i dag. Det er det vigtigste, okay? Skal ske. Og har du lavet kopier af de der handouts? Fru Jensen laver dem lige nu. Lad os se, hvad ellers... Åh, oh, tjekkede du whiteboardet? Ja, jeg gjorde. Samme tider har markørerne ikke nok blik i dem. Fik du en chance for at tjekke dem? Ikke endnu, men jeg vil sørge for at gøre det senere. Ja, vær så venlig at sørge for at gøre det i dag. Hvad vil kvinden tjekke, efter samtalen slutter? En mand og en kvinde taler sammen omkring forberedelserne til en præsentation, de skal lave i morgen på arbejdet. Hvad vil kvinden tjekke efter samtalen slutter? Okay, jeg tror, vi er næsten klar til præsentationen i morgen. Kun nogle få ting tilbage. Mødet starter kl. 9 præcist, så kunne du dobbelt tjekke møderummet i dag? Jep, jeg har allerede tjekket rummet. Okay, supert. Bekræftede du, at projekteren virkede okay? Og jeg havde tænkt mig at tjekke projektoren i morgen tidlig, når jeg havde min bærbar. Nej, vi skal have den tjekket i dag. Vi har ikke tid til at håndtere det i morgen tidlig, hvis der skulle være et problem. Så sørg for at tjekke projekterne i dag. Det er det vigtigste, okay? Skal ske. Og har du lavet kopier af de der handouts? Fru Jensen laver dem lige nu. Lad os se, hvad ellers? Åh, oh, tjekke det whiteboardet. Ja, jeg gjorde. Samme tider har markørerne ikke nok blik i dem. Fik du en chance for at tjekke dem? Ikke endnu, men jeg vil sørge for at gøre det senere. Ja, vær så venlig at sørge for at gøre det i dag. En mand og en kvinde er ved at vælge et hotel. Hvilket hotel vælger de? Vi er nødt til at finde et hotel til næste måneds rejse. Okay, lad os tjekke det på nettet. Ocean Hotel er tæt på stranden. Der står her, at det er 120 dollar per nat per person, og man får morgenbuffet med. Hvad med Pine Hotel? Det er 80 dollar per nat. Jeg vil ikke spille for mange penge på overnatninger. Mm, men Pine Hotel er langt fra stranden og centrum, og der står, at man skal betale for internet. Hvad med Sunrise Hotel? Normalt der koster den 140 dollar per nat, men de kører en kampagne lige nu, og vi kan overnatte for 90 dollar per nat. Det ligger midt imellem stranden og centrum, plus der er gratis internet. Det lyder godt. Og vent. Der står her, at det kun gælder i næste uge. Åh, oh, det så jeg ikke. Så hvad med det her sted? Royal Hotel. Det ligger i midten af centrum, og det koster 100 dollar per nat. Værelset ser ikke så pænt ud, men de har gratis internet. Godt, lad os booke den. Åh, den er allerede fuldt booket. Øv, så synes jeg, den første var bedst. Er den fuld? Nej, det er den ikke. Supert. Hvilket hotel vælger de En mand og en kvinde er ved at vælge et hotel. Hvilket hotel vælger de? Vi er nødt til at finde et hotel til næste måneds rejse. Okay, lad os tjekke det på nettet. Ocean Hotel er tæt på stranden. Der står her, at det er 120 dollar per nat per person, og man får morgenbuffet med. Hvad med Pine Hotel? Det er 80 dollar per nat. Jeg vil ikke spille for mange penge på overnatninger. Hmm men Pine Hotel er langt fra stranden og centrum, og der står, at man skal betale for internet. Hvad med Sunrise Hotel? Normalt der koster den 140 dollar per nat, men de kører en kampagne lige nu, og vi kan overnatte for 90 dollar per nat. Det ligger midt imellem stranden og centrum, plus der er gratis internet. Det lyder godt. Og vent. Der står her, at det kun gælder i næste uge. Åh, oh, det så jeg ikke. Så hvad med det her sted? Royal Hotel. Det ligger i midten af centrum, og det koster 100 dollar per nat. Værelset ser ikke så pænt ud, men de har gratis internet. Godt, lad os booke den. Åh, den er allerede fuldt booket. Øv, så synes jeg, den første var bedst. Er den fuld? Nej, det er den ikke. Super. Godt. En mand og en kvinde taler om layoutet på mødelokalet. Hvordan vil de arrangere bordene? Lad os arrangere borgerne til morgendagens møde. Okay. Skal vi sætte alle borgerne midt i rummet, således at alle sidder rundt om midten og kan se hinanden? Nej. Der kommer til at være en gruppesession først, så lad os dele borgerne i fire sektioner. Og der skal være fire mand i hver gruppe. Okay. Og jeg kommer nogle notesblok og kuglepinde på hvert bord. Tak. Og vi starter ud med en kort forklaring via projekter, før mødet går i gang. Så vi har brug for en projekter her. Okay og vi skal bruge en whiteboard, ikke? Er det okay, hvis jeg stiller whiteboarden ved siden af skærmen? Tja, hvad med at sætte whiteboardet modsat skærmen? Lad os sætte det i enden af rummet. Ah, okay. Og husk at sætte alt tilbage på plads efter mødet. Sæt to bord sammen og stil dem i fire rækker. Hvordan vil de arrangere bordene? En mand og en kvinde taler om layoutet på mødelokalet. Hvordan vil de arrangere bordene? Lad os arrangere bordene til morgendagens møde. Okay. Skal vi sætte alle bordene midt i rummet, således at alle sidder rundt om midten og kan se hinanden? Nej, der kommer til at være en gruppesession først, så lad os dele bordene i fire sektioner. Og der skal være fire mand i hver gruppe. Okay, og jeg kommer nogle notesblok og kuglepinde på hvert bord. Tak, og vi starter ud med en kort forklaring via projekter, før mødet går i gang, så vi har brug for en projekter her. Ok, og vi skal bruge en whiteboard, ikke? Er det okay, hvis jeg stiller whiteboarden ved siden af skærmen? Tja, hvad med at sætte whiteboardet modsat skærmen? Lad os sætte det i enden rummet. Ah, okay. Og husk at sætte alt tilbage på plads efter mødet. Sæt to bord sammen og stil dem i fire rækker. En mand og en kvinde taler om kontorartikler. Hvad bestiller manden? Du er nødt til at tjekke bestanden af vores kontorartikler og bestille de ting, vi mangler en gang om måneden. Lad os tjekke det sammen denne gang med denne tjekliste. Tak. Lad os starte med papiret. Det ser ud til, at der kun er en kasse tilbage. Vi bruger masser af papir hver dag, så lad os bestille to kasser mere. Okay. Printeren er løbet tør for farveblik. Skal vi bestille det? Åh, oh, det er ikke noget problem, fordi vi udskriver ikke dokumenter i farver. Åh, oh, det gør I ikke. Okay, det ser ud til, at nogle af whiteboard-pinden er ved at løbe tør for blik. Ja, de skal udskiftes. Vi får en rabat, hvis vi bestiller et sæt med fem tusser, Så lad os gøre det. Okay. Åh, oh, og kan du bestille en mus på samme tid? Min mus virker, som om den er langsom til at reagere. Tja, jeg tror, det er fordi batteriet er ved at løbe tørt. Lad os tjekke batteribestanden og bestille dem, hvis vi ikke har mange tilbage. Selvfølgelig. Tja, vi har tre batterier her. Du kan tage to til din mus, men køb en pakke med seks batterier til at erstatte dem. Hvad bestiller man? En mand og en kvinde taler om kontorartikler. Hvad bestiller man? Du er nødt til at tjekke bestanden af vores kontorartikler og bestille de ting, vi mangler en gang om måneden. Lad os tjekke det sammen denne gang med denne tjekliste. Tak. Lad os starte med papiret. Det ser ud til, at der kun er en kasse tilbage. Vi bruger masser af papir hver dag, så lad os bestille to kasser mere. Okay. Printeren er løbet tør for farveblik. Skal vi bestille det? Åh, oh, det er ikke noget problem, fordi vi udskriver ikke dokumenter i farver. Åh, oh, det gør I ikke. Okay. Det ser ud til, at nogle af whiteboard er ved at løbe tør for blik. Ja, de skal udskiftes. Vi får en rabat, hvis vi bestiller et sæt med fem tusser, så lad os gøre det. Okay. Åh, oh, og kan du bestille en mus på samme tid? Min mus virker som om den er langsom til at reagere. Tja, jeg tror, det er fordi batteriet er blevet tørt. Lad os tjekke batteribestanden og bestille dem, hvis vi ikke har mange tilbage. Selvfølgelig. Tja, vi har tre batterier her. Du kan tage to til din mus, men køb en pakke med seks batterier til at erstatte dem. En kvinde spørger en mand i turistinformationen om, hvordan man kommer til lufthavnen. Hvor går hun hen næst? Undskyld mig, jeg vil gerne ud til lufthavnen. Vil du være så venlig at fortælle mig, hvordan jeg kommer derud? Selvfølgelig. Der er et par måder at komme derud på. Hvis du tager det om hus nummer 1, så tager det omkring halvanden time ud til lufthavnen. Men det er den billigste måde. Hvis du tager det om hus nummer 2, så tager det omkring 50 minutter, fordi den er direkte men der er kun én i timen. Den er en smule dyrere. Okay, forstået. Hvad med taxier? Ja, der er en taxaholdeplads foran turistkontoret, og det tager omkring en halv time. Men det kommer til at blive meget dyrere end busserne, fordi de tager der motor trafikvejen, og de opkræver ekstra for stor bagage. Åh, oh, det forventede jeg ikke. Det er for dyrt for mig. Forresten, har du købt noget ved shoppingpladsen under opholdet? De tilbyder gratis shuttle service fra pladsen til lufthavnen for kunder, der har foretaget et køb. Wow, det vidste jeg ikke. Det har jeg ikke endnu, men jeg vil købe souvenirs alligevel. Så kan du bruge den. Hvor går hun hen næst? En kvinde spørger en mand i turistinformationen om, hvordan man kommer til lufthavnen. Hvor går hun hen næst? Undskyld mig, jeg vil gerne ud til lufthavnen. Vil du være så venlig at fortælle mig, hvordan jeg kommer derud? Selvfølgelig. Der er et par måder at komme derud på. Hvis du tager det om hus nummer 1, så tager det omkring halvanden time ud til lufthavnen. Men det er den billigste måde. Hvis du tager det om hus nummer 2, så tager det omkring 50 minutter, fordi den er direkte. Men der er kun én i timen. Den er en smule dyrere. Okay, forstået. Hvem med taxier? Ja. Der er en taxaholdeplads foran turistkontoret, og det tager omkring en halv time. Men det kommer til at blive meget dyrere end busserne, fordi de tager der trafikvejen, og de opkræver ekstra for stor bagage. Og det forventede jeg ikke. Det er for dyrt for mig. Forresten, har du købt noget ved shoppingpladsen under opholdet? De tilbyder gratis shuttle service fra pladsen til lufthavnen for kunder, der har foretaget et køb. Wow, det vidste jeg ikke. Det har jeg ikke endnu, men jeg vil købe souvenirs alligevel så kan du bruge den. En kvinde og en leverandør taler over telefonen. Hvad kommer kvinden til at modtage først? Jeg har brug for dig til at lave og levere nogle flere trøjer i tide til udsalget i næste måned. Okay, hvad har du brug for? Vi har brug for 1000 enheder af røde trøjer i small og 400 enheder af røde trøjer i medium. Og vi har også brug for 600 enheder grønne trøjer i small og 200 enheder grønne trøjer i medium ved udgangen af denne måned. Røde og grønne trøjer. Faktisk så er vi ved at løbe tør for grøntkaren, og vi er nødt til at få det fra en anden leverandør. Vi vil lave de røde trøjer først. Nej, nej, nej. Vi er nødt til at levere de røde og de grønne trøjer sammen. Vendeligst lav så mange grønne trøjer som muligt. Okay, jeg tror vi kan lave 200 enheder af grønne trøjer. Hvilken størrelse har du brug for først? Vi har brug for de små først. Jeg er ked af den korte varsel, men vi har virkelig brug for din hjælp. Okay, vi vil gøre vores bedste. Vi vil levere de grønne trøjer, vi kan, sammen med alle de røde trøjer. Hvad kommer kvinden til at modtage først? En kvinde og en leverandør taler over telefonen. Hvad kommer kvinden til at modtage først? Jeg har brug for dig til at lave og levere nogle flere trøjer i tide til udsalget i næste måned. Okay, hvad har du brug for? Vi har brug for 1000 enheder af røde trøjer i small og 400 enheder af røde trøjer i medium. Og vi har også brug for 600 enheder grønne trøjer i small og 200 enheder grønne trøjer i medium ved udgangen af denne måned. Røde og grønne trøjer. Faktisk så er vi ved at løbe tør for grøntkaren, og vi er nødt til at få det fra en anden leverandør. Vi vil lave de røde trøjer først. Nej, nej, nej. Vi er nødt til at levere de røde og de grønne trøjer sammen. Vendeligst lav så mange grønne trøjer som muligt. Okay. Jeg tror, vi kan lave 200 enheder af grønne trøjer. Hvilken størrelse har du brug for først? Vi har brug for de små først. Jeg er ked af den korte varsel, men vi har virkelig brug for din hjælp. Okay, vi vil gøre vores bedste. Vi vil levere de grønne trøjer, vi kan, sammen med alle de røde trøjer. Et ægtepar kigger på nogle grundplaner. Hvilken lejlighed vælger de? Hvad med denne her? Den har en dejlig stor stue. Hmm, jeg kan godt lide en stor stue, men jeg vil gerne have en parkeringsplads. Lad os se. Hvad med denne her? Ja, den er fin. Skal vi tage den? Lige et øjeblik. Er skabet ikke lidt for småt? Godt set. Hmm, det virker ikke som om der er en, der er perfekt. Hov, vent. Hvad med den her? Den har alt, hvad vi har brug for, ikke? Og skabet er også rimelig stort. Lad os tage den. Okay. Hvilken lejlighed vælger de? Et ægtepar kigger på nogle grundplaner. Hvilken lejlighed vælger de? Hvad med denne her? Den har en dejlig stor stue. Hmm, jeg kan godt lide en stor stue, men jeg vil gerne have en parkeringsplads. Lad os se. Hvad med denne her? Ja, den er fin. Skal vi tage den? Lige et øjeblik. Er skabet ikke lidt for småt? Godt set. Hmm, det virker ikke som om der er en, der er perfekt. Hov, vent. Hvad med den her? Den har alt, hvad vi har brug for, ikke? Og skabet er også rimelig stort. Lad os tage den. Okay. En mand er ved at lave en reservation på et hotel. Hvilket værelse kommer han til at bo i? Seaside sig et hotel. Hvad kan I hjælpe dem med? Hej, jeg vil gerne overnatte en nat fra den 22. september. Ja, så gerne. En nat fra den 22. september. Til hvor mange? To. Skal det være et ryger eller ikke rygerværelse? Ikke ryger. Det eneste ikke rygerværelse ledet den dag er med udsigt mod bjerget. Er det okay? Jeg havde håbet på et værelse med havudsigt. Desværre, men det eneste havudsigt værelse ledet den dag er et rygerværelse. Jeg ser, er der et ikke ryger havudsigt værelse ledet den 23. september? Ja, der er. Okay, vi tager den 23. september. Hvilket værelse kommer han til at bo i? En mand er ved at lave en reservation på et hotel. Hvilket værelse kommer han til at bo i? Seaside sig Hotel, hvad kan jeg hjælpe dem med? Hej, jeg vil gerne overnatte en nat fra den 22. september. Ja, så gerne. En nat fra den 22. september. Til hvor mange? To skal det være et ryger- eller ikke-rygerværelse? Ikke-ryger. Det eneste ikke-rygerværelse ledigt den dag er med udsigt mod bjerget. Er det okay? Jeg havde håbet på et værelse med havudsigt. Desværre, men det eneste havudsigtværelse ledigt den dag er et rygerværelse. Jeg ser, er der et ikke ryger havsigtværelse ledigt den 23. september? Ja, der er. Okay, vi tager den 23. september. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.